bevæger os ind i magten, men i hvert fald i dem, der servicerer magten, ind i Naturstyrelsen. Det er Hanne Christensen fra direktør i Naturstyrelsen, der vil fortælle om bureaukratiets vilje og evne til at formidle om havmiljøet. Tak. Jeg tror også, jeg prøver at gå herop, og jeg har sådan en lidt dogmeagtig tilgang til det her. Ikke nogen slides, så måske kunne min repræsentant holde op med at sige noget. Så tager jeg bare lidt af. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme i dag. Jeg har sådan lidt to punkter på i mit korte indlæg her. For det første vil jeg sige lidt om Naturstyrelsen og vores rolle og vores opgaver og vores ambitioner på det marine område. Og så vil jeg ride en helt personlig kæphest. Og det er jo ikke tit, man bliver inviteret ud og får samtidig på en anden til det, så det har jeg set særlig meget frem til. Men vi starter lige med den saglige del. Jeg har været direktør i Naturstyrelsen nu i knap et halvt år. Og Naturstyrelsen er en meget stor statslig styrelse under Miljøministeriet. Vi har omkring 1200 ansatte, som er fordelt på godt og vel et par 20 adresser i hele landet. Vi har en masse myndighedsopgaver, vi har en masse ministerbetjeningsopgaver, og så har vi ansvaret for at drive statens natur- og skovarealer, eller danskernes natur, som jeg egentlig bedre kan lide at kalde det. Der er 5% af det danske landareal, som er offentligt og som vi forvalter. Så det er sådan lidt om os generelt. Vi har også en række opgaver på det marine område, som har med havet og havmiljøet at gøre. Vi forvalter dele af havmiljøloven, som blandt andet handler om skibes forurening. Vi er myndighed for EU's havstrategidirektiv og er i gang med at have lavet overvågningsplaner og basisanalyser, skal til at lave indsatsprogram her til næste år. Vi har ansvaret for EU's vandrammedirektiv, og der er også en stor del af det, der godt nok handler om landbrugets forurening, men det handler jo i sidste ende om at mindske forurening i vores marine, i vores nære kystvande. Det er beskyttelsesdelen. Vi har også ansvar for udlægning af marine natur 2000 områder, så vi laver en hel del på det marine, der handler om at beskytte naturen. Vi har også nogle opgaver, der er tilknyttet til benyttelsen, fordi vi har blandt andet ansvar for at give tilladelser til de erhverv, der vil udvinde råstoffer på havet. Og vi laver også miljøkonsekvensvurderinger af forskellige store anlæg på havet, f.eks. vindmøller. Så vi går på to ben der med både beskyttelse og benyttelse, og det gør vi sådan set også på land. Og det giver nogle udfordringer. Indimellem så bliver vi konfronteret af naturforkæmpere, som synes, at det er helt forkert, at vi har andre perspektiver og andre briller på, end det der bare handler om den rene naturbeskyttelse. Og indimellem så bliver vi konfronteret af de erhverv, hvis rammevilkår vi også skal regulere, og de synes, at vi er verdens dårligste erhvervsministerium. Vi er for eksempel erhvervsministerium for skovbruget, og vi er det så også for råstofindvinderne, for de synes, at det er noget værre noget, at vi skal forvalte deres rammer og interesser, fordi vi er jo også nogle naturforkæmpere, så det kan vi vist ikke finde ud af at varetage. Det giver os nogle dilemmaer, både til lands og til vands. Men jeg synes grundlæggende, at det er utroligt spændende, og det er, der er nogle rigtig fornuftige perspektiver i at se på de interesser, der bruger vores areal, om det så er til lands eller til vands, og prøve at lave nogle fornuftige afvejninger, fordi der er pres på, og vi har været vant til i mange år, at der er pres på tæt på land, på de sparsomme arealressourcer, vi har. Der er mange, der gerne vil bruge dem til mange forskellige ting. Der er nødt til at være en afvejning af de interesser, og det samme gælder, det gælder i stigende grad på havet. Vi arbejder også med formidling. Vi har tæt samarbejde med forskningsinstitutioner. Miljøministeriet har sådan generelt over de seneste år, også fordi vores minister har ønsket det, at det synes jeg er personligt fornuftigt, gjort alt muligt for at åbne os op over for omverdenen og lave tydelig inddragelse af organisationer, virksomheder, borgere. Det er ikke sikkert, at alle synes, vi gør det så godt, som vi kunne, og jeg er sikker på, at vi kan også stadigvæk blive bedre. Men også i forhold til en marine interesse har vi gjort rigtig meget for at lytte til alle dem, der gerne vil bruge havet og havets ressourcer og inddrage dem i vores beslutninger. Så laver vi også formidling over for den almindelige befolkning. Vi har en stor naturvejledningsindsats, og meget af det i samarbejde med kommuner. Den har traditionelt haft sin tyngde på land, og det har den stadigvæk, og jeg er sikker på, at I har været inde på rigtig mange af de her ting, jeg har jo hørt med i den sidste session her.
Så det vil blive gentagelser med det her med, at vi er over havets overflade, man kan se, hvad man har med at gøre, vi har fast grund under fødderne. Det gør det på mange måder nemmere at formidle naturen på land. Men der er nu også røde i naturformidlingen i forhold til det marine. Vi har, ved jeg, for Jes, der sidder her og er naturvejleder. Vi har faktisk sådan en klassesæt med våddragter og tager ind imellem skoleklasser ud. Og de bliver også tit overrasket og forundret over, hvor meget man kan se ned under havets overflade. Så det er Naturstyrelsen og vores opgave på det marine. Og nok om det, og så lidt tilbage til dagens tema, og det der handler med om formidling af natur, og tilbage til min personlige kæphest. Og det startede egentlig med, at jeg fik den her opgave med at vælge noget musik, og det der sprang ind i hovedet på mig, det var water music. Det er Händel, og det er barokmusik, og det er sådan noget, der har fyldt rigtig meget i mit barndomshjem. Jeg har faktisk vokset op stort set udelukkende barokmusik. Min far havde sådan pointe om alt, hvad der kom efter. Bach og Händel, det måtte man karakterisere som slightly organized noise. Og det kom jeg til at tænke på, og så kom jeg i det hele taget til at tænke på mit barndomshjem, og det er jo ikke fordi, det er enormt interessant for jer sådan isoleret set, men det er det alligevel, fordi jeg faktisk voksede op med naturformidling lige nedenunder min næse, sådan 24/7, fordi begge mine forældre er biologer, det er jeg ikke selv, men det er de. Og derfor har det fyldt rigtig meget i det, jeg er kommet af, det der med at få forklaret og få fortalt om naturen. Også på nogle måder, som indimellem nu kan være irriterende. Men der har ikke været en søndagsudflugt i min barndom, som ikke har været sådan stop-go-agtig, fordi der hele tiden var, ej, kom og se her. Og så var der en eller anden larve, som man kunne fortælle en underfundig historie om, fordi den lige præcis levede af lige præcis det her blad, eller lige præcis gjorde et eller andet helt fantastisk. Og derfor var det enormt interessant, der var den i øvrigt også smuk. Og jeg har diskuteret tit det her med, at vi skal få folk til at interessere sig for naturen, og hvordan gør vi det? Og man falder, og man hører ofte, det hører jeg mine forældre, og jeg tror måske, der er nogle af jer, der kunne falde ind sammen, men man lærer ikke nok om det her i skolen. Og det har jeg et langt stykke hen ad vejen også forståelse for det synspunkt, men jeg bliver også nogle gange en lille smule træt. Fordi jeg har faktisk ikke beskæftiget mig med noget som helst fagligt emne i mit arbejdsliv, hvor dem, der var eksperter på det, de ikke havde det der synspunkt. Det er også bare for dårligt, at man ikke lærer mere om det her i folkeskolen. De sidste 3 år har jeg tilbragt i et økonomisk ministerium, selvom jeg ellers er født og opvokset i Miljøministeriet. Og der havde man også det synspunkt, altså på forbrugerområdet. Man lærer simpelthen ikke nok om det der med forbrugsvaner i folkeskolen. Vi ville afskaffe mange problemer i det her samfund, hvis børnene lærte noget mere om det. Og på erhvervsområdet generelt, der har man også det synspunkt, at man skal bare have noget mere iværksætteri ind i folkeskolen. Det vil kunne løse en masse problemer. Og jeg er sikker på, at der sidder tandlæger rundt omkring og synes, man skal lære noget mere om god mundhygiejne i folkeskolen, fordi det kunne løse en masse samfundsproblemer. Og derfor er jeg nogle gange lidt varsom med at bruge det som løsning på alle de problemer, vi som eksperter med en brændende interesse for det eller helt kan se, at det må være den vej, vi skal gå. Jeg tænker i hvert fald, nogle gange det må være et åg at være folkeskolelærer og skulle leve op til alt det. For mig at se, så handler det her ikke nødvendigvis om at have det store kendskab. Altså at kunne remse arterne af sig. Jeg har selv et helt pinagtigt, ringe, lavt kendskab til den del af biologiens verden. Mine forældre ville sige, at det var pinligt. De har jævnligt harceleret over, hvor lidt jeg og alle mine jævnaldrende har lært i skolen, den slags basale naturhistoriske formidling. For mig er det egentlig ikke det, der er det vigtige. Det er denne her enkelte, forunderlige historie, og denne her myriaderne af de små mirakler, som man kan få fortalt. Denne her lille art, som jeg ikke aner, hvad hedder, men den har en eller anden sindssygt inspirerende og morsom historie. Og det er for mig, det er variationen i det, det er det forunderlige og det er det magiske, det er det, der gør, at jeg synes, det er spændende, det er det, der gør, at jeg synes, Naturstyrelsen er den mest interessante bureaukratarbejdsplads i hele kongeriget overhovedet, uden sammenligning. Så for mig handler det her om at være god til at formidle og god til at formidle natur. Det handler i virkeligheden mindst lige så meget om at formidle det forunderlige og de små historier og variationen. Jeg tænker over, da Peter Arke sagde lige før, at vi kan kun forholde os til meget begrænset kompleksitet. Det tror jeg, der er meget rigtigt i. Så det er denne her, det er det lille mysterium i det store billede. Det er det, der kan gøre det nærværende og fascinerende. Det er i hvert fald så mit eget personlige. Og så kan man jo sige,
jeg har jo godt kunne mærke, at sådan det, der svæver hen over hele det her arrangement, det er sådan en desperation over, hvordan kommer vi ud over rampen med, hvor vigtigt det her er. Og der vil jeg nok så sige, jamen, hvis I kigger på os som bureaukrater hos myndighederne, det er nok ikke os, der er de bedste til at hjælpe med det, fordi vi er, og det er derfor, jeg valgte at omdøbe mit oplæg her til at sige på dybt vand. Vi er grundlæggende, de fleste af os, der er heldigvis få undtagelser, men de fleste af os, vi er ikke særlig godt skåret til det der med at komme ud over rampen og formidle. Vi falder i alle mulige faldgrupper, det er der god grund til. Vi bliver ikke belønnet for at formidle specielt godt. Vi bliver ikke belønnet for selv at gå ud i rampelyset. Vi bliver belønnet for at lave beslutningsoplæg til nogle politikere, som så træder frem. Vi bliver belønnet for at være faglige og korrekte, og man ikke skal kunne sætte en finger på det, der kommer ud af munden og blyanten på os. Og er der noget, der er en hemsko for kommunikation med gennemslagskraft, så er det, at man hele tiden tager forbehold og vikler sig ind i alt muligt for at komme rundt om alle mulige undtagelsessituationer. Så vi er jævnt dårlige til det. Vi kaster om os med indforståede og tekniske begreber. Det er der også mange i forskningsverdenen, der gør. Vi gør det bare på en anden måde. Vi har vores eget bureaukratlingo, og når vi for eksempel skal fortælle om vandrammedirektivet, så taler vi om europæiske interkalibreringsprocesser, der handler om, at man skal sikre kvalitetsparametre for at opnå god økologisk tilstand. Og det er bare ikke særlig spændende. Så min pointe er egentlig her, vi vil gerne. Nogen er så rigtig dygtige til det. Men det er ikke vores spidskompetence at komme ud over rampen og få almindelige mennesker i tale og få dem gjort engageret. Så jeg tror bare, at jeg vil sige, den fælles opgave for alle os, der interesserer os, og alle os, der ønsker at værne om den variation og mangfoldighed, vi har i naturen. Vi må hjælpe hinanden, og vi må bruge vores styrker. Og nogen skal måske lade være med at fokusere så meget på, hvor mange arter man vil ramse op. Andre skal prøve at gøre bureaukratsproget lidt mindre teknisk. Vi vil gerne øve os på det. I Naturstyrelsen, jeg har en klar ambition om, at vi skal blive bedre til at komme ud over rampen, og vi skal holde op med at tale så teknisk sprog, som vi gør. Men der er et stykke vej, så vi må hjælpe hinanden. Og til sidst vil jeg så bare også lige sige, det her snært af lillebror-kompleks, som jeg også synes, man kan høre i enkelte af indlæggene med, det er også bare rigtig ærgerligt, at folk er meget mere interesseret i det grønne og det tørre end i det blå. Det ved jeg sgu ikke rigtigt, om det altså gavner det os. Det er i hvert fald bare et åbent spørgsmål. For i min verden, så er enhver interesse for natur god, og den trækker os, der vil naturen, det godt i den rigtige retning. Og skal vi bruge vores ressourcer på at ligge og være lidt misundelige på hinanden om, hvem der nu får mest opmærksomhed, eller skal vi samlet set sige, vi lukrerer i fællesskab af al den interesse, vi kan skabe i vores omverden for naturens forhold, hvad enten den er blå eller grøn. Jeg vil nok hælde til det sidste.